Så har vi en her. Nå en mere. Vi kan nå en mere. Jens. Jens Robert, er du med os? Hallo, Jens Robert. Nej, det er Dennis. Hej. Nå, igen fejl på linjerne, men det er okay. Hvem har I? Hej, Dennis. Dennis, hej, Dennis. Okay. Hvor ringer du fra? Jeg ringer hjemmefra. Og, ja. Og hvor er det henne, Dennis? Det er 2620 Albertslund. Nå, okay. Ja. Kan du prøve at komme med en lyd, der beskriver dit job? Ja, det kan jeg godt. Sådan. Det er sådan... Hvad? Okay. Det er okay. Med munden, jeg siger det. Ja. Hvad med... Vi skal næsten også have et ord. Kan du komme med et ord, Dennis? Det er lidt svært, når man kun siger den, ikke? Jo. Så ordet, det kan være... freeze. Freeze? Det lyder freeze, sådan... ja. Jesper, det lyder sådan lidt politiagtigt. Altså bare på, på et andet sprog. Jamen er det freeze? Man... Altså er det frys ligesom på engelsk? Ja, det er ligesom den der serie med Dennis Hemmick, please. Og det er ellers en sej serie. Jeg var helt forelsket. Jeg kunne aldrig huske, hvad der var mand og hvad der var kvindenavnet. Men jeg var forelsket i manden. Nå, de dem... altid freeze i den. Ja, det er rigtigt. Men hvad fanden lavede de, Jesper? Det ved jeg. Jeg kan ikke huske. Okay. Hvor mange kollegaer har du? Man kan sige, at jeg har rigtig mange, men jeg arbejder altid alene. Okay. Det er sådan lidt kedeligt. Faktisk. Ja. Hvad med chefer? Der er mange af os. Er du glad for dit arbejde? Nej, det er sådan lidt kedeligt, synes jeg faktisk. Det er kedeligt lidt arbejde. Lidt trivielt også, ja. En formel, kan man sige. Ja. Så begynder jeg også straks at tænke noget. Men så er jeg tit og venter. Så tit og venter? Bruger du nogle, værktøjer eller hjælperemedier i dit arbejde? Ja, hjælperemedier kan man godt sige. Jeg bruger mange slags af. Hvad for eksempel? En kikkert. En kikkert? Ja. Og man sidder og venter. Jeg en synes... håndjern. Også. Der er mange forskellige ting. Nogle gange også aflytningsudstyr. Au! Ho. Ja, der er mange ting. Den er svær. Det lyder næsten som en hel Olsenbanden-film. Det er ikke så tit, man bruger tingene jo. Men jeg har dem i hvert fald. Du har dem med på arbejde? Ja, jeg har trukket meget fra i skat. Trukket meget fra i skat? Ja, for alle mine ting, jeg køber. Selvstændig, eller? Jeg er selvstændig. Det er vi alle sammen i mit fag. Ja. Men Jesper, aflytningsudstyr. Først så synes jeg, det lød sådan lidt lyssky, altså med kikkert og håndjern. Men så aflytningsudstyr, så er vi ude i sådan noget detektiv eller noget i den dur. Ja, det kunne det være. Ja, det kunne det godt være, ja. Det kunne det meget vel være. Det kunne det meget vel være. Ja. Jamen er det det, vi gætter på? Kan vi gætte? Så gætter vi på detektiv, ja. Dennis. Er du det? Så er jeg tabt. Nej, det er jeg slet ikke. Hvorfor? Jeg er besøger jer. Bounty Hunter. Sådan er med Data Alive. Det er mig. Okay. Jeg finder bare alle mulige forskellige forsvundne ting. Nogle mennesker og sådan. Det er mig. Så har jeg faktisk vundet. Hallo? Hallo? Ja, det må da være, Dennis. Det må vi jo kigge på. Nej, jeg ved. Dennis, jeg vil godt tænke mig at høre, hvad det sidste er, du har fundet. Eller den. Hvad det sidste? Det er sådan for en uge siden, sådan noget, der fandt jeg sådan en hamster. Den har været væk i over en uge. Jeg synes, vi skal se at få... Den har spist en badesvamp. Ja. Den var helt svulmet op. Så den var død af det. Ej, han blev ikke så glad. Han var helt oppustet. Dennis, hvad hører du for noget musik? Så kan vi sende nogle CD'er. Jeg har musik sådan. Jeg har et dårligt liv. Må jeg gerne lægge på nu? Ja. Hvis jeg har noget med police, vil jeg gerne høre det. Jeg bliver nødt til at runde af. Hallo? Ja, okay. Jesper, så skal vi have noget musik. Tusind tak, Dennis.